Velkommen til din A's interview. Det er tid til at finde ud af, hvad lærerne egentlig synes. Hvad synes du så om 9. A? Pisseirriterende. De larmer. Jeg var altid på jagt efter dem. Tja. Dem kan jeg godt lide. Det er noget, der betyder meget for mig i min dagligdag. Jeg tænker faktisk på dem ustandsligt. Dem kan jeg slet ikke lide. Hvordan var det at være klasselærer for 9. A? Nydelse, nydelse, nydelse. Hvad synes du om skoleinspektøren Finn? Virkelig for langt ud. Personligt synes jeg, han har en forkert indstilling. Han er cool. Han er top nice. Ham kan jeg ikke særlig godt lide. Han er både grim og dum. Han er det værste, der nogensinde er sket. Hvad synes du om din løn? Ja. Det vil jeg ikke udtale mig om. Hvad synes du om dine kollegaer? Gammel, god, eftertænksom. Er det trist, at 9. A forlader skolen? Indimellem. Nej. Tja. Egentlig ikke. Jeg synes, det er dejligt. Det er okay med mig. Hvilken klasse er bedst? 9. A eller 9. B? Jeg kan bedst lide A. Beskriv Kaspers røv. Den er hvid. Den er alsidig. Hjælp i ensomme timer. Rund, hård og lækker. Men Bente, hun var langt fra færdig. Praktisk. Den værste konkurrent og tidsrøver. Rundt, har øje, har hoved. Hvad bruger du til at pleje din røv? Og en tår rødvin og en bøf bliver ikke meget bedre. Er det dejligt at pleje din røv? Det er noget af det, der giver livet krydderi. Tak fordi I så med.